Hold da kæft, hvor er jeg bare flot, var. Jeg har simpelthen fået lavet min... eller lavet og lavet. Altså, det er jo ikke sådan, at ligesom mig er skinnet i sæson 3, at man laver en, og så er det det. Men jeg har fået samlet en del af det her alien artifacts og unlocket forskellige styles til ham her. Jeg har ikke det hele endnu overhovedet. Men det, jeg sådan er gået ind på, det er, jeg vil gerne have alle dem der, sådan jeg fik den der, og ham med den store hjerne. Det har jeg ikke rigtig taget noget med, heller ikke noget med det der. Og så har jeg taget sådan, jeg kunne få alle farverne på til dragten. Og farven til sådan... hans hudfarve. Jeg har ikke fået alle de her farver endnu heller. Så, ja, altså, hvordan fandt sådan noget ud? Sådan der. Sådan der sådan noget. Ja, ja. Altså, det er faktisk... Nu hvor man har fået de der, så synes jeg faktisk, det er okay skin. Jeg kan godt lide det med, at man kan koste maksimum så meget, som man nu kan. Dem her synes jeg, er lidt ligegyldigt, for man kan ikke rigtig se dem. Dem tager jeg nok til sidst. Men han er meget fin. Han ligner sådan lidt... Jeg ved ikke, han skal ligne. Jeg tænkte Buzz Lightyear inde i mit hoved, og så blev det til det her. Det er overhovedet ikke Buzz Lightyear. Men der er den der lille farve og noget af det grønne. Der mangler lidt noget hvidt. Hvor er den der måske? Og så han er jo egentlig ikke et alien. Han er en dukke. Han er en light action figur. Men han er jo ikke en alien action figur. Han skal forestille sig en menneske, der er ude i rummet. Men jeg spiller med Nufi i dag med det her fine skin. Og det var lidt en mystisk dag. Det startede sådan med at være sådan en game, hvor der næsten kun var AIs. Hvilket var lidt mystisk. Og så kom der så færre og færre AIs, og så begyndte der at komme en masse zoner, der, hvor endgame, det var oppe i bjerge, hvor dem, der så sad på bjergene, de fik zonerne, og hvor en af dem, der havde parkeret en UFO blandt andet. Og ja, det var forfærdeligt, men det gik godt til sidst. Ja, den lidt startede godt, poster og bots gik ned og sluttede godt igen. Ja, det er udmærket, så lad os bare komme i gang. No Gravity Zone, sådan noget i Holly, der er to nu. Tænk, hvis hele holdet bare bliver... Det var hele mappet. Det var faktisk sjovt at prøve bare lige en dag. Altså sådan, hvis de har en dag, og så er tilbage til normal igen. Hvis hele mappet er sådan der, ikke? Så skal du have... bindet hop til scroll. Ja, det er man nok næsten nødt til, faktisk. Hvis du skulle spamme space for at komme op til alle dem, der bare går til max height, ikke? Ja, det er rigtigt. Ikke flot? Det vil bare være sådan her. Det er dig i party, hvad hedder det? Party panic. Ja. Skal du lige her, jeg har ikke mistet det. Er du klar? Ah, prøv lige at være. Men jeg skal lige starte. Starte stille roligt. Jeg kan ikke få den vinkel her, tror jeg. Jeg kan være på musen, tror jeg. Ja. Jeg spænder min arm helt vildt meget, når jeg gør det. Ja, jeg gør det samme. Det er sådan små ryg. Ja, jeg kan nemmere på musen, jeg kan få spidsk. Nej, han er grim. Hvad mener du? Ham har det lige lavet? Med de der alien-artefakter, som man får. Så kan man jo designe ham med. Ham har du godt nok lavet grim. Det ligner da sådan... Ja, det ved jeg. Jeg havde ikke flere. Jeg håber, Candice får debut for Italien i finalen. Hvem? Candice. Candice balls fit in your ass. jeg vidste ikke, hvad du ville sige, men jeg kan høre det. Altså, Candice, og så kunne jeg regne ud. Men du tænkte dengang, jeg sagde, hvad? Så tænkte du lige sådan... I got you. Det var hende, der prøvede op. Det var også hende, jeg så på, faktisk. It's many men. Men har du nogen shotgun-skud, for jeg har kun en tilbage? Yeah, no. Au. Au. Der er skjold herinde. Boating is life. Boats. Alle flere skud til din tag. Lidt flere skud til din tag. Er du? Fuck. Så. Vil du have en blå tag? Ja, jeg har en blå tag. Jeg bliver skudt efter et eller andet sted fra, men jeg ved ikke hvor. Men kun det er, at det er, at de ikke kan ramme mig, de der bots. De kan ramme dig rigtig godt. Hvor fanden blev jeg skudt fra? Det er udefra. Jeg tror, det er en bot. Der! Ja, det er. Du dukker han så.
Hvorfor hopper han så mærkeligt? Han er lige blevet cracked. Nå, det er måske en AI. Nej, det er det ikke. Jo. Er det bare Bot City, det her? Ja. Yeah. Kom lige her, så jeg kan se dig. Sej! Vi vil lige KS'et af en trespasser. What the fuck? Det er mit andet guldvåben i det her game? Det kan jeg mene, det er. Nå. Ja, du er også lidt heldig. Jeg har åbnet lidt der, okay. Og jeg har kun fået noget lilla våben. I am Mr. Golden Shower, man. Yes. En lille der kist mere. Lilla våben igen. Hvorfor er det, du får to guldvåben i normal kiste, jeg har fået to lilla? Ja, jeg skulle lige til at sige, mine er altså ikke legendariske. Nej, det er det. Hvad fanden er det for et game? Lidt der kist mere. Er vi klar? What? Har du fået tre samme game? Det fucking lilla våben igen, Nufi. Ja. Yeah. Hvem bliver skudt af? Jeg bliver skudt af en fucking John. Og det er også en AI. Det var også en... Hvad fanden sker der? Men han... Det tror jeg ikke var en AI, for han predicted mig. Nå, okay. Han sådan... Er han også okay? Nej, jo, måske. Jeg ved ikke. Jeg tager en normal, sniper. Ja, det havde han. Jo, han ikke. Han har også en god tag. Hvad fanden det her for et game? Man kan ikke ramme noget ind i det her. Jo. Jeg ved ikke, hvor... What the fuck? What is this game? jeg har ingen idé. Ja. Han er bag stenen her. Det er fandme en botkamp, det her! Jeg kan ikke bygge! Amen. Han er så dårlig. Ja. Hvad fuck var det? Det er det mærkeligste spil, vi har haft. Don't mob me! Nej, du kan heller ikke køre! Hvorfor kører den bagud nu? Hallo? Hallo, bil! Nej! Det gad ikke, vi gik. Må den ikke finde AI? Jo, det er, men han rammer lige. Jo. Jeg tror også, der var en som herude af. Nej, du fik ham. Okay. Det er i City Beach. Der er også en, der skød mod mig, og altså, jeg var ved tankstationen, så det var sådan lidt. Men de rammer altså, jeg er blevet ramt rigtig meget AI i dag i forhold til at pleje. Også i går, der blev du også laseret af ham med AI'en. Det er rigtigt. Det er... Ja, det er rigtigt. Ikke hurtigt. Ja. Det er ikke den eneste, der dør til ham der. Nej. Nej, der er andre end mig. Der skal jo være et vis niveau af dårligt for... Shut up. Han giver mig altid minis. It's my best friend. Jeg har ikke engang råd til at købe en disguise af ham eller noget, fordi det er blevet skæret for mit guld. What cool. Banken gik sgu konkurs, du. Ja. Yeah. Det går lige, man lige kunne... Hej. Jeg bliver advaret bare en lille smule. Hvad laver de her? De bliver kun sure, hvis du skyder på dem. Jamen, jeg tror, den ham, jeg mødte på fodbanen. Okay, man kan bare kaste nader ind ud. De er ikke påvirket det der. Åh! Oh! Åh! Oh! Kobe! What? Jeg havde ingen idé. Jeg kunne bare høre, der kom nogle skud overfra. What the fuck? Åh, oh, for helvede. Jeg er lige i gang med årets game i Senegal her. Ja. Der er en med herinde. Et eller andet sted. Altså, heller ikke en kister herovre. Story of my life. Så. No shotgun. Jeg kan spawne en eneste kist hele den række. Jeg bliver nødt til at bruge den her som en afledningsmanøver her, Jim. Hvad laver du nu? Jeg gjorde dem døve. Ah. Jeg kan spawne en eneste kist. Fra vandtårnet hele vejen her til. Jeg kan spawne en eneste kist. En eneste kist. Ramp 100. Knokket. Scanner bort lige her, mand. Ja, Peter. Hvorfor? Og den er der. De to! Og den anden hold. Det er det helt andet hold. Åh! Oh! Er low? Kaninmand! Kaninmand, dø! Kaninmand low. One shot. Hvad er de samme? Hvad er de samme skin på, som dem her to? Som dem her to? Jamen, det var to forskellige hold, men de er samme skin på. Ja. Var det må være kaninmand.
Oh fuck! What? Så, hvor fanden var han bag den der? Jeg troede, han var gået ned. Det er sat med smart spillet, mand. Jeg vidste ikke, at man kunne gemme sig bag den, når man ville se. Det troede jeg godt nok heller ikke. Dem, de to, jeg lige nakkede, de har samme skins på. Altså begge to. Altså, de var en kanin og hende der også? Ja. Okay, den pok. Det forvirrede mig rigtig meget, at altså, det er fandme random. Hvad hedder hun af, ja? Jeg har stadig en shotgun. Det er en god tag, ja. Det finder jeg aldrig i starten af games noget. Det er mit uheld i dag. Men synger jeg så kønne, han bliver så stresset, ja ja. La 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 la. Hvad er det, Mbjørs? Hej så kønne. Hold den af, ja. Kønne, vi skyder dem bare, fordi de er nøgne, skyder vi dem bare, forstår du den? La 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 la. Har du godt, Nufi? Kom så kønne, giv mig skjold, ja. Men du spiste et stort, jeg ved det godt, der er en op i det der hus. Lululululu. Jeg tror, jeg er to. Jeg skyder ham i hovedet ind af vinduet. Der, bum. Bum. Der er også nogen med en railgun. Nok. Okay, okay. Jeg tror, det er markeren der, hvad? Ham der, han er i hvert fald, han skal dø. Han skal dø, kønne. Han er cracked down the block. Var det ham med den der, tror du? Nå, ja, undskyld, jeg stoppede med sangen. Kom, så kønne. Jeg tænker, det er okay. Vi skal videre. Det er okay. Der er folk herovre. Kønne, vi går ind i gut hus. Ja, så er det her pixel, inden at vi går ind i fight. Ja, næste han hus. Lutter, inden han fighter. Oh. Da, hans mate ligger nok, så jeg prøver lige at han er hvid, ham der. Han er simpelthen, han er meget hvid. Det er mit kilde, der kønne. Han skal ramme en gang mere, og du stjæler ham. Super duper. Sådan når du synger. Jamen, du stopper faktisk med at synge. Yes. Det. Præcis! Så jeg skal blive ved med at synge, er det du siger? Hvor var den der lille attack? Hvad for en lille attack? Din fuck. Værsgo. Ej, du er ikke engang den, jeg vil have. Det er sådan, få en grøn her, bitch. Frag 100... Jeg får ham ned her. Ja, han sprang til luften. Så. Det er uheldigt. Stor skål. Oh my god, jeg lægger helt vildt kønne. Not the time. No. Jeg kan også bare lige lidt ind i zone. Ja. Yeah. Ja, yeah, fedt. Vi skal op. Det kommer ikke til at ske, det her. Jeg er ikke inde her. Nej, det er tabt. Jeg tror også bare ikke, op her. Jeg lægger for meget. Jeg kan ikke engang ind. Selvfølgelig får de zonen her op. Det er fedt. Ja, yeah, det kunne jeg ikke gøre. Selvfølgelig skal vi op til dem. Ej, de har været irriterende så lang tid, dem der. Ja, det lyder mærkeligt, når man så de her nanites frem. Ja, det... Vent. Her. Prøv lige stort skjold af mig. Ja, jeg holder det allerede. Jamen, jeg holder 3. Nå, okay. Så det var bare lige min måde at sige, at jeg er lidt bedre end dig på. Ja. Jeg får godt fedt. Den er i gang. Den er... Ja. Den er... Jeg sgu da. And it's off. Jeg sgu da. Langt væk fra den der, synes jeg. Det synes jeg spiller så bare ikke. Hvor nej, den ind i bussen. Høj, den gemmer sig i bussen. Den laver den. Det er jo... Der løber den jo videre. Jeg tror bare... Jeg tror, den ene af os skal løbe efter ham, og så skal den anden bare blive ved med at skyde, fordi nu kan vi ikke se den mere. Ja, true. Pussy. Har du nuts? Hvad hedder de der? Nuts and bolts. Jeg har 2 nuts. Uff. Ja, okay. Yeah, okay. Got him. Wait a minute, Nufi. Vi skal på lama-ture. What? Men... ja, det er faktisk lidt lol over dig, det der. Han har også en RPG'er fra alle RPG'er. Fuck, jeg hader. Ja, det er blod. Hvad var den anden? Eat me! Baby, what? Eat me! Ja, Ida da! Eat me! Men havde de en bedre shotgun? Ja, ham havde en tag med to, men... Oh, fuck. Som så skadede 2x25, 3x25. Jeg har lige ramt! Eat me! Jeg er ikke fedt skuden. Jeg har lige ramt. 3 gange i træk med den her 25. Han er en bedre shotgun. Han er også en god pop. Så du kommer over til mig, eller hvad? Yep. Woo! 1 HP. Fuck. Ja, der, du har den. Believe. Ja. Der er en, de rammer. Kom her.
Godt farmet, Ken. Tak. Godt farmet. Det er sådan en infinity en. Det er fordi, jeg har fuld brick nu, Fis. Så kan jeg jo ikke få mere. Det giver god mening. Lol. Så havde jeg en god shotgun egentlig. Nej. Jeg har en grøn pomme. Let's go. Bedre. Det er fedt. Nederen. Ja, det er fedt. Den rammer mig krab. Ja. Jeg ved ikke, hvor den er. Hvorfor? Yeah. Okay, fedt. Jeg ved ikke, hvor den er. Jeg måske trække hen. Jeg tror, det er nogen deroppe. Sådan ude for limit. Nej, jeg kan lige se den der. Yep, den skal bare ned. Hvis vi har mulighed for dig. Hvorhen? Men den kan ikke komme. Den holder dig op. Oh my god. Jeg blokerede den. Yes. Det er vores rotation til at komme op af. Det er rigtigt. Så kan vi vælge at køre, når de er her. Det er meget bedre. De bedre endnu. Vi skal ikke køre. Vi skal ikke op af. Nej, det er rigtigt. Vi skal ikke op af. Men de kan ikke gengæld se os igennem væggen. Det er lidt træls, at de her hacks. Oh shit. Oh fuck. Det var ellers sneaky, det her, synes jeg. Han skyder mig. Nå, no, wait, what? Nej, what? Ej, det er alt ved mærke. Wow, han er her! Der er en ind. Jeg ved ikke, hvor jeg blev skudt fra. Det skal jeg alle om. Fordi ellers blev jeg skudt igen min egen bills. Ellers så... Ej, det ved jeg ikke. Okay, det... Hvad er det for nogle games, jeg har haft nu? Det er voldsomt. Lowdown sidder på et fucking bjerg og har parkeret en uge, de kan sidde og skyde ned med. Så er de også bare nades og... Ja, og sådan en der. Fuck. Upknocket den ene. Igen høde. 145. Nice. Wait, hvor fanden var lyden sådan mærkeligt? Ah, kyllingen, den er fuldstændig vanvittig. Jeg har sgu da lige lagt det ikke, mand. Og der er alien invasion. Ikke se med mig. Nej, de er stadig langt ude i zonen. Okay. Nok en. Ja, jo. Oh, fuck. Jeg er banat efter, så jeg skal lige launche længere ind. What? Jeg fik et guldvåben igen. Det var jo en deagle, men kiste lock on point. Nå, vi har ham, der skører for mig før, eller launchester mig før. Så kan du nok lige lade være med at gøre det en anden gang, jo. Du er da bare en snip-dipperoven bedst. Skal vi ikke bare komme ind i næste zone? Jeg er træt af at løbe efter den. Jo, lad os. Vil vi have highground, fordi der er det launchpad lige her? Nej, jeg tror ikke. Der er to mand lige ved sådan noget. Okay, han kommer ind her. Det er ikke meningen. Det er ligesom mig. Stop, kig og tag dem i væg. God mand. Correct. Ja. Løfter. Han er ikke død. Hvad er fanden? Okay, han er død. 108 på ham, ja. You do you, boo. I will. Let's go, champ. Ja, jeg rammer ingenting, men det er fint. det var ja, det. Og du kommer ud derfra? Ja, det er rigtigt. Det har været en mystisk dag nu. Many weird. Først så bliver vi simpelthen bestjålet og mister alle vores guld. Og så er der bare bots for days, og så bliver det lige pludselig bare bjergzoner med sweats og... Ja. Og så bliver det World Cup til sidst. Ja. Yeah. Det er sgu lidt voldsomt.